I Holland har de for nyligt indført en lov, der omhandler avl af hunde. Et regelsæt, som skal sikre, at der kun avles på sunde hunderacer, hvor snuden ikke er afkortet. I stedet for de her flade ansigter, skal hundes hoveder have den velkendte, sunde hundehovedform. Hunde med flade snuder er eftertragtede kæledyr, fordi folk synes, de har et nuttet udseende. Lidt ligesom Stitch fra Disneys Lilo og Stitch. Og derfor er det altså hunderacer som Mops, engelsk bulldog og fransk bulldog, som vokser i popularitet blandt danskerne. Tilbage i juli fortalte en gruppe forskere, at hunde med flade snuder får forskellige problemer. Blandt andet noget, som hedder søvnapnø. Hundene har altså svært ved at sove, fordi hundene har svært ved at trække vejret. Og det er egentlig slet ikke så svært at forestille sig. Og det her er altså blandt emner, som har været med til at sætte fladsnudede hunde på dagsordenen rundt omkring i verden. Det gælder faktisk også både hos katte og kaniner, som ligesom hundene får forskellige følgesygdomme af de her flade snuder, som folk er så vilde med. Nå, tilbage til hundene. I en del andre lande er der allerede skrappe regler for avl af hunde, blandt andet i England, Tyskland, Østrig og Sverige. Og for nylig kom Holland så også med på vognen med det, de kalder lyskrydsmodellen. Det betyder, at snudens længde afgør, om man må avle på hunden eller ej. Mens rød er ikke godkendt, gul er måske godkendt, så er grøn godkendt. Det begynder altså at lysne for hundene i vores nabolande. Og nu vil danske dyrevelfærdsforeninger altså have samme positive udvikling her i landet. Danmark har faktisk en dyrevelfærdslov. Det er et sæt regler, som bestemmer, hvordan vi må behandle dyr i Danmark. Men der står altså ikke noget om avl af kæledyr, så vi er ikke helt i mål endnu. I sidste ende er det vores fødevareminister, som er en del af den danske regering, der står for at lave den her slags beslutninger. Ministeren skal først overbevise os om, at en sag om flade hundesnuder er værd at bruge tid på, blandt de mange andre opgaver, ministeren også har, som er vigtige for, at landet fungerer. Til gengæld tyder det på, at omtalen i medierne og de mange vedholdende ildsjæles arbejde, altså de her mennesker, som arbejder for, at dyr har det godt, er med til at sætte på dagsordenen i Danmark, at hunde ikke skal avles med usunde former og følgesygdomme. Det er altså et følsomt emne det her, og debatten mellem begejstrede hundeejere og bekymrede fagfolk kan nemt blive forurenet af følelser og overophedede diskussioner. Og derfor er diskussioner og fakta gennem medierne, eksempelvis aviser og tv, med til at gøre os alle sammen klogere samtidig, og dermed tage mere fornuftige snakke og beslutninger. I hvert fald flinkere beslutninger, hvis man spørger de hunde, jeg kender. I sidste ende kan det her være med til at ændre på, hvordan vi synes, dyrene skal have det i Danmark, og gøre vores politikere opmærksomme på problemet. Og hvem ved, måske bliver Danmark den næste nation til at komme i selskab med Norge, Holland og alle de andre lande.